Hej hej, ja ja, Benny One, velkommen til noget random gaming. I dag vi skal se på et spil, der hedder Rogue Legacy, som er et platform side-scroller. Og jeg er sådan en lille gut her. Går med mit svær, jeg er så galt, altså ryg, hvad jeg svinger med det. Jeg har sådan en kongebasse, han er syg, han skal have noget kur, så han kan blive rask igen, og det skal jeg så finde herinde. Så jeg har svoret mit liv til, at jeg skal gå ind i det store dungeon, nakke alt hvad der er, og så finde den skide kur der. Problemet er bare, at jeg dør hele tiden. Men det er faktisk min, at man skal dø hele tiden, fordi det er, så skal det være ens... hvad skal man sige? Ens børn eller sådan noget. De fortsætter questen for en. Så kan man så opgradere sine abilities som ens arv, så arv. Meget smukt sagt. Så lige løber rundt, samler penge, lager monster, prøver at finde den her kur her. Og det skal I så sige, det er lavet til at være pissesvært, og det er lavet til, at man rent faktisk skal dø på et eller andet tidspunkt. Altså, du kan ikke komme igennem det her uden at dø. Ui, shabuff. Og nu bliver jeg simpelthen angrebet af malerierne. Kom her. Men jeg tror, jeg vil anbefale folk at spille med controller, fordi hold kæft, hvor synes jeg, det er svært at spille på keyboardet. Jeg har ikke sat controller til endnu. Men det, der er fedt ved, at jeg spiller, det er, at du går igennem det her dungeon her, som en... en lille mand her, og når du så dør på et tidspunkt, så kan du opgradere din våben og sådan noget, der var bare ikke en skid i det rum der. Og så kan man så få forskellige classes. Der er sådan tre, man kan vælge mellem, når man dør. Hvilket er meget rart. Så kæft for det var. Der er lidt monies der. Men der er det er noget med, at der er fire bosser, og så er der en kæmpe boss, som man kan sige det. Hvordan fanden kommer jeg ned herfra? Der må du komme ned. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg kommer fucking ned. Jeg kan bare... Nej, det kan jeg sgu ikke. Jeg kan sgu ikke huske det. Det er fandme ned om det der. Hvorfor kan jeg ikke huske, hvordan man kommer ned? Man kan bare hoppe ned her. På et hav. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Sprængt. Ja. Sådan der, godt. Okay. Skide gør jeg for at wave, altså. Så går vi ind her. Au. Men jeg burde faktisk næsten lige dø, så I kan se, hvad der egentlig sker, når man dør. Men det har jeg ikke lyst til, fordi... Jeg vil faktisk gerne komme videre. Men det der er med, det er så, at I kan se, at der er sådan et kort oppe i hjørnet der. Og hver gang jeg dør, så starter jeg forfra. Og det er ret nederen. Men det man kan gøre, det er, at man kan opgradere sådan, så at man fortsætter, eller kan se det gamle map, man havde før. Men det er så praktisk, det er, at når du så spiller spillet, så efterhånden har du samlet nok penge og købt nok abilities. Så du for eksempel får mere liv næste gang, du kommer der. Og måske har mere skjold og kan købe bedre armer og sådan noget. Har jeg så en noise banshee? Lad os se her, om der er noget. Oj, go. Der er lige lidt mange her, synes jeg. Hvordan fanden du må gøre det? Man skal sådan hoppe, og så... Hoppe, og så... Sådan der, ja. Det kan jeg sgu ikke, det der. Jeg burde kunne gøre det. Au! Banshee! Don't hurt me! Nej. Ej, jeg må den fandme holde op. Hold da kæft, man. Kom så. Ej, hvor er det til. Der er bare kæmpe ødelæggelse og død heroppe, altså. Ej, hvor er der mange. Oj.
Hold da kæft, jeg dør. Jeg dør nu. Jeg dør ikke. My rope. Hold da kæft, jeg troede lige, jeg ville dø der. Og der døde så. Godt. Og det var så, hvad jeg nåede at få nakket, før jeg døde. Og så, oh my god, du starter på ny. Det gør jeg da. Det var så hende. Nej, det var sgu ikke. Det var hende, jeg var. Hun døde. I kan se, det her de andre har været i løbet af tid. Rigtig, rigtig, rigtig lang tid faktisk. Åh, vi går tilbage i tiden. Altså, hold da kæft. Og der var faktisk på et tidspunkt, hvor jeg skulle spille det på hovedet. Og det var bare sådan, nej, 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 nej. Men nu er det så tid til en ny generation af krigere at kæmpe i mit sted. Og der kan jeg så vælge mellem en... hvad er han egentlig? Det ved jeg sgu ikke engang. Der er en barbar i hvert fald. Og I kan se, den har en ability med noget svært, den her. Den har en ability med... Jeg kan ikke engang se, hvad det der er. Jeg tror faktisk ikke, jeg har... Den prøver jeg at tage den her, for den tror jeg faktisk ikke, jeg har prøvet før. Så er der noget upgrades noget. Jeg kan se, jeg har opgraderet noget med liv. Jeg har fået en blacksmith, så jeg kan købe en masse crazy shit. Og jeg tror, at jeg gerne vil gå op i... Nej, den har jeg sgu ikke råd til. Pis. Den har jeg ikke råd til. Så køber det der. Nogle gange så skal man også bare købe et eller andet, fordi at det der så sker er, at når man starter forfra her, så kan jeg se, at jeg har stadig 30 guld op i mit inventory der. Og lige så snart, at jeg går ind til ham der, så tager han alle mine penge. Det er en beskidte kok. Jeg skal lige se, hvad er min ability er. Nå, det er den, der var ikke at teleporte. Okay, fint nok. Og så går jeg ind til her. Vil du gerne lige det der ding dong? Ja, jamen, så bliver det. Så tager jeg min penge igen. Og så starter jeg egentlig bare forfra igen. Så det plejer jeg at gøre, så starter med det her grund, at smadre lige her, fordi så får jeg penge. Det er penge, det er godt, det er godt lige. Hvad er der, Benji? Så er der en journal her. Som kongebassen har skrevet. Nej, det skal ikke koste. Har jeg desværre en dårlig vane med, at jeg ikke føler så meget med i storyline. Så jeg burde... Der er kommet allerede en masse crazy shit ind til mig. Okay, det er en god idé. Her. Hallo. Whoops. Ej, hvor er jeg dum. Sådan der. That's the way to do it, Benji. Just jump on in. Men jeg vil nok, som jeg nævnte før, jeg vil nok anbefale folk at bruge en controller til det her, fordi det der er rigtig meget problem for mig, det er, at jeg ikke glemmer, hvor man hopper og gør de forskellige ting. Der ville være lidt nemmere, hvis man nu havde en controller. Men jeg tror bare, det er en det er, som skal bare lade sig til det. Så plejer der nok guffe hernede, men der er så meget ikke lige nu. Bare smadre alt, fordi der ligger penge i det. Og penge, de kan godt lide. Her, der er der en teleporter. Så nu kan jeg faktisk teleportere tilbage til det område her. Så kan I se, at der også er sådan nogle marker, der viser boss location og bonus room og en masse for andre forskellige ting. Nu prøver jeg tilbage igen. Oh my god, get the fuck out of here. Normalt så, når der er sådan en teleporter, så er det fordi, at lige op over, der er der en boss level. Vi kan faktisk prøve at tage hen igen. Kunne jo være, måske. Det er ikke altid, men ofte. Og så finder man altid sådan en kyldnår ind i en statue, ved du. Det er kyldnår, det. Ja, der er noget boss her, tror jeg. Oh, what the crack? Go away from me! You stupid fuck! Sådan en dum kister, man. Jeg kommer til at tænke på Torchlight. Oh my bro. Oh nej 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 nej. Ah, right in the face, Banshee. Og så kommer han lige med et råd der nede i bunden der, lige før han dør. Der fik jeg ikke nakket specielt meget. Oh my god, nu starter vi forfra. Okay. Hvad har vi her? En Lady Blair med skæg. Okay. Og en paladin. Vi tager sådan en kæmpe fucker her.
Det ser ud som om, jeg går ondt. Nå, men jeg har 300 ding-dong penge. Det er ikke noget, jeg just kan bruge, fordi det simpelthen er for lidt. Unlock the skills of the miner and raise your family fortune. Oh, sounds very interesting. Og så herinde kan jeg købe nogle forskellige nye våben, hvis jeg har lyst til det. Eller opgradere til dem. Hvad skal vi? Den kan jeg så ikke købe. Men herover der kan jeg så snakke med ham her, og så kan han gøre sådan så, at det gamle castle der før, det bliver som det var. Til gengæld så skal han så have 60% af de penge, jeg så får. Og ham her, Faggot Master her, han tager allerede de der 340 smager på mig. Problemet er bare, at nu sidder jeg sikkert og tænker, oh my god, 340 penge, ding dong. Det har du lige smidt væk ud i vasken. Ja, men problemet er, at jeg er på det punkt nu, hvor 340, jeg kan ikke købe noget for det. Jeg ved ikke rigtigt. Hvis det ikke er med til, så er faktisk det samme map nu. Og det her, det ser helt crazy ud. Det er meningen, jeg skal hoppe op der, kan jeg, tror jeg, men det gider jeg ikke. Smid dem her. Han kaster dem med boner. Jeg kan slå igennem væggen. Ja, det er good to know. Oh. Er det en god Benji? Og en god ting, det er, at vi holder en lille malerier der, fordi de angriber altså også en på et tidspunkt, som vi lader mærke til lige før. Boom. Men det praktiske ved at være stor, det er, at man slår hårdt. Og lige når han giver knockback. Og jeg tror faktisk, at vi har en boss level her. Og jeg tror aldrig nogensinde, jeg har gennemført en boss level. Så det prøver vi da. Oh my god. I see you, fucker. Oh, oh. Oh, jeg er ved at dø, altså for sig. Prøv at se, man. Og jeg blev hurtigt bit af det her spil, og når jeg så trykker på left shift, så kan jeg bare se, at den jeg havde sidst. Næsten som Pokémon kort. Ja, det er jo fantastisk. Han er så død. Men så vil jeg gerne starte så forfra med en ny character, hvor du så får unlocket nogle flere ting. Prøv at tage at gå til det her. Henrietta. Yes. Jeg har ikke noget at købe her. Nej. Og så fortsæt bare. Så egentlig burde jeg have dobbelt så meget, som jeg har nu, af penge. Men fordi jeg så ham her tager 60%, så har jeg ikke det. Og hvad er det nu, hun er Kasper? Ja, hun vil lade sådan en kæmpe svær, som jeg kan gå ind i. Så jeg er nice band, Jay. Yes, men det var i hvert fald lige det, jeg vil vise jer hurtigt. Håber, I kan bruge det til noget. Håber, at I så tænker, oh my god, det her spil, skal jeg have, eller tænker, og det var godt, jeg aldrig nogensinde købte det her spil her, fordi det er godt nok det værste crap shit, jeg nogensinde har set. Jeg er i hvert fald Benny One. Vi ses. Meget snart. Hej hej.